Hej, jeg hedder Torben Portland, og jeg ejer den her fantastiske butik, der hedder Run for Cover, landets største graffiti farvehandel. Vi kan som noget helt nyt tilbyde graffiti sketching workshops. På det her kursus kan du lære lidt om graffiti historie, du kan lære lidt om bogstaveropbygning, lidt om farvesammensætning, komplementærfarver og andet godt. Vi har en af landets absolut bedste malere til at komme og undervise, Doom 310, som har 20 års erfaring i at male graffiti. Vi håber meget, at vi tager imod det her tilbud, og vi glæder os til at se jer.